sammen, og hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er inde i en spil, der hedder The Strongest Battleground, og i dag skal jeg vise jer en combo. Min første combo er, at man trykker på den her knap. Så trykker man på det her, og så går man op sådan. Så går man på det her. Ja, det kender jeg allerede, tror jeg. Men den anden, og så en anden combo, så slår man en sådan der. Ja. Og så, jeg ved ikke, hvordan de andre spillere gør det, men jeg ved i hvert fald, at de gør det noget. Skriv det i kommentarerne, hvis I ved det. Så kan man gøre det her. Vent en sekund, så det lige loader. Det der. Så jeg kan gøre den der combo. Okay, den er snart. Venter. Jeg venter. Nu skal jeg vise jer det her. Eller det her. Det her. Okay, nu er det loadet. Hvordan var det nu, der gik? Har du ikke set mig? Og så går man her. Hvordan gjorde det? Jeg tror, du har en iPhone, har du ikke? Det er kun... Ja, Nej, det tror jeg kun om den og gør det igen, Fjole. Men du har jo ikke en Samsung. Apple ved jeg også godt. Du skal gå ind i settings, og så står der noget om det. Eller jeg kan også lave en tutorial i YouTube, hvordan man registrerer skærm. Okay, I skal bare trykke på den her. I skal bare trykke på den her. Og så står der noget med mikrofon. Det trykker I bare på, ja. Og det var hele videoen. Undskyld, men jeg skal lige hurtigt slukke videoen, men hvis I alle sammen kunne lide videoen, så siger jeg bare, jeg kan godt lide, at I vil gerne se med på mine videoer. Det var alt for i dag. Slutbrudt final. Det er Adrianos første video med at registrere kun skærmen.